Velkommen til din tro. I aften med Vika som hovedemne. Vika er en mystisk tro, men samtidig spændende. Vi har i aften besøg af både en vikaner og en udefrakommende. Sofia er en 18-årig vikaner. Hun har været vikaner hele hendes liv, da hun voksede op med vikanere som forældre. Det har derfor altid været meget normalt for hende, og hun har altid haft det meget tæt på livet. Hun er en 2. grad 6, så det vil sige, at hun kan oplære andre i præsteskabet. Altså, jeg har jo hele mit liv været vant til at være omgivet af vikaner, og mine forældre er jo vikaner meget troende, så det er jo ikke noget fremmed for mig. Så jeg kan ikke se nogle problemer, som for eksempel dem, der kommer udefra, kan se omkring den religion. Så indtil videre har jeg haft et sådan rigtig fantastisk liv, men der var jo selvfølgelig mine år, da jeg gik i skole, hvor jeg havde det ikke så godt med mine kammerater, fordi jeg blev mobbet med den trosreligion, jeg havde, fordi det var anderledes, og jeg var måske ikke som alle de andre, jeg opførte mig lidt anderledes. Og det var der mange, der ikke kunne respektere, og de gjorde lidt nar af mig, at jeg var den, jeg var. Og det har taget hårdt på mig, det har været hårdt at komme igennem mine teenageår. Men her i min voksenår, der synes jeg, der er folk, dem jeg begynder at gå med, de har en stor respekt for min religion, og de respekterer det, og de er bare fantastiske mennesker. Så jeg har heldigvis vendt mig til, at det er måske ikke alle, der kan lide det, og jeg synes egentlig ikke rigtigt, at der er nogle ulemper mere. Vi er nu tilbage med Sofia fra klippet før. Velkommen, Sofia. Tak skal du have. Nu nævner du selv det med, at du blev mobbet på en måde, fordi at du havde en anden tro som barn. Tror du selv, at det kan påvirke et barn negativt at være vikaner på grund af mobning? Altså hvis du som jeg er vokset op i en familie, hvor forældrene er meget troende og tror rigtig meget på det at være vika, så kan man jo godt tro, at man bliver lidt presset ind i religion og det at være meget troende. Men det er jo selvfølgelig noget, man selv vælger. Det er jo en naturlig ting for mig at være vikaner, fordi at mine forældre er så troende på det. Men det kan godt komme til ulemper, når man kommer ud i skolen og arbejdet, fordi at folk de måske kan have fordomme imod det, og ikke rigtig kunne forstå, hvorfor det er, man gør de ting og de ritualer, man har. Nu nævner du selv det med fordomme, men hvad synes du egentlig om folk, der har fordomme mod vikaner, hvis de nu for eksempel synes, at det er for magisk eller en for sjov religion? Altså, jeg synes, det er værd noget, fordi at folk har ikke ret til at have det fordomme over for andre. Altså, det kan godt være, at de ikke har de samme meninger, som andre har, fordi de har andre trosretninger. Der findes rigtig mange forskellige trosretninger her i verden. Men jeg kan ikke se, at der er nogen, der skal have fordomme over for andre, fordi man har lov til at tro på den tro, man vil. Og ved at folk, de måske synes, at det er en dårlig tro, eller de kan forstå den tro, vi har, så synes jeg ikke, de har nogen grund til fordomme. Så længe vi ikke gør noget, der går ud over de andres religioner, så kan jeg ikke se, at der er nogen grund til det. Nu nævner du som før, at vi kan fylde meget i dit liv og i det hele taget i din hverdag. Men hvad betyder vi egentlig for dig? Altså, betyder det rigtig meget, eller er det bare sådan noget, du gør, fordi det har du altid gjort? Altså selvfølgelig så er det været noget, jeg har været vant til at skulle gøre hjemme, med forældre, de er rigtig troende. Men det er jo noget, der betyder rigtig meget for mig, og bliver en rigtig stor del af min hverdag. Og for eksempel det med de små ritualer, jeg skal gøre i løbet af en dag, det er jo noget, som betyder meget for mig, at det er vigtigt for mig, at vi gør det. Og bare det at støtte op omkring min religion. Og vi har jo det med, hvor vi holder store fester sammen og samles i grupper. Og det er jo ligesom for eksempel Helgens aften, som der også er kendt som Halloween, hvor vi holder store fester og samles til ceremonier, hvor vi siger magiske ord og sådan. Og det er jo noget, der er rigtig vigtigt for mig. Det er noget af det, som folk udefra måske ikke helt kan forstå, og synes måske er lidt underligt. Men det er jo noget, som vi er vant til, og det er jo igen det der med fordomme omkring andre, som der egentlig ikke er noget, som folk ikke har ret til. Tusind tak, fordi du ville komme herind og interviews. Jamen tak, fordi jeg måtte komme. Anne-Louise er Sofias kristne veninde. De har været veninder lige siden børnehaven. Anne-Louise har været en af dem, der har støttet Sofia i hendes tro, selvom Anne-Louise selv er kristen. Hun har respekteret den vikanske tro, og de er i dag bedste veninde. Nu har vi så fået Sofias veninde, Anne-Louise, i studiet, og hun er kristen. Velkommen, Anne-Louise. Tak.
Hvad betyder det for dig at være veninde med Sofia, som jo er en såkaldt heks, altså vikaner? Altså, jeg er jo selv kristen, så det betyder faktisk en del, fordi at Vika, det betyder jo rigtig meget i hendes liv, fordi at hun skal udtale til ritualer og sådan noget. Men fordi hun er vikaner, så ændrer det ikke noget mellem, altså, hvad jeg synes om hende, eller vores forhold mellem os. Men nu nævner du også selv, at det tager en stor del af hendes tid. Men hvad synes du egentlig er den største forskel på dit liv og så hendes liv som vikaner? Altså, det må nok være alt det der med ritualerne og alt det der med magi og alt sådan noget. Og så forskellen, altså jeg tror ikke på sådan nogle overnaturlige ting. Men så når man er kristen, så går man jo i kirke og sådan noget, og det gør man jo så ikke med Vika. Der bruger man jo magi og sådan noget. Nu nævner du selv, at der er jo en rimelig stor forskel. Men tror du egentlig, at trolddommen gør noget godt, eller tror du også, at den gør noget skidt? Altså, det kommer jo an på, hvordan man er som person. Men jeg synes ikke, at det er skidt, fordi at jeg kan se på min veninde, at hun har det godt. Men det, som hun nævnte før med mobning, det kan jo være en af grundene til mobningen, når man er i Vika, det kan jo være, at de må ikke de samme ting som de fleste andre børn, og de får ikke lov til de samme ting, og de gør nogle anderledes ting end dem, der er kristne, for eksempel. Mange tak, fordi du vil komme ind og fortælle om, hvordan det er at have en vikansk. Tak, og tak fordi jeg måtte komme. Det er også vel. Det var alt for den her gang i Din Tro. Se med næste gang. Altså hvis nu du, nu ser jeg altså igen, presset til det at være, hvor kigger du op på hende? Altså jeg synes, det er være, ej. Og så det vi gør, ej for helvede! Ej! Bare sig det, der falder ind, okay? Er en meget mystisk, men alligevel en gådefuld. Ej, det er så skyldt sammen. Det var virkelig bare så sjovt, at jeg har aldrig oplevet noget før. Sådan, det var vildt lave priser. Nu? Lige der sidder disk.